Velkommen til Maja og Josefines arbejdsportefolio. I de næste 10 minutter så vil vi vise jer, hvordan vi har arbejdet med de 4 kompetenceområder gennem vores idrætsundervisning inde på Salum. Vi vil starte med at vise jer et klip fra Dans og Udtryk, hvor vi i samarbejde med vores gruppe har lavet en jazzdance. Den kommer her. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. Ser Maja, der ligger ude til venstre It's a new life og ruller rundt. for me. Så kommer Josefine ind til And højre. I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Den her jazzdans, den er udviklet hovedsageligt i kompetenceområde 1, alsidig idrætsøvelse. Det næste, vi gerne vil vise jer, er baseret på kompetenceområde 1, 2 og 4, alsidig idrætsøvelse, krop, træning og trivsel og idrætskultur og relationer. Det er fra vores sidste studieprodukt i modul 3, hvor vi har været ude og observere en subkultur, og vi har så valgt at observere rope skipping, som vi her viser et show med. Det næste, vi gerne vil vise jer, er en opgave, vi skrev på modul 2, som igen berører kompetenceområde 1, alsidig idrætsudøvelse, da opgaven er baseret på redskabsgymnastik. Den går også ned og er i kompetenceområde 3, idrætsfaget i udskolingen, da vi har her lavet et undervisningsforløb, der viser, hvordan man kan arbejde med baglæns salto i udskolingen. Yes. Vi har fokuseret på den baglæns salto, og herunder teknik, styrke og bevægelighed. Her vil jeg lige highlighte, at for at udføre en korrekt baglæns salto, skal både hoftebøjer og mavemuskler arbejde sammen for at få en hurtig sammenlukning. Vi har så i opgaven opstillet nogle sikre redskabsopstillinger, som tager udgangspunkt i nogle deløvelser, som skal fordre elevens spænding i hoftebøjer og mavemuskler, så man kan lave en baglæns salto. Her ses nogle forskellige deløvelser. Deløvelse 1, hvor man skal hoppe bagud i en ærmåtte. Deløvelse 2, hvor man skal lave en baglæns rulle på en skråtstillet opstilling. Så er der en deløvelse 3, hvor man skal bruge en trampet for at få et godt afsæt. Her springer man bagud i opstillingen og laver en baglæns rulle, når man lander på ryggen. Så har vi en deløvelse 4, hvor man skal også en skråtopstillet opstilling, hvor man skal rulle baglæns ud over, lande på benene. Og en deløvelse 5, som kræver, at man skal bruge tårne og lave en baglæns salto i luften med hjælp af tårne. Nu bevæger vi os igen i kompetenceområde 1, i samarbejde med kompetenceområde 4, idrætskultur og relationer, hvor vi vil vise,
er vi ude og gå på slackline. Og det er altså mig og Josefine, man ser her gå på slackline. Vi mener, at det her passer ind under kompetenceområde 1 med kropsbasis, fordi man her skal have rigtig god kropsspænding og styr på sine muskler og led for at kunne lykkes med at gå på den her linje. Det kræver også rigtig meget balance. Og her ser vi så mig gå på slackline. Og vi kan se, fokuserer mig og sit lægger, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man ikke lader sig forstyrre, når man går på en slackline. Man skal kigge lige ud og have armene op over hovedet. Vi fortsætter vores arbejde med kropsbasis og kompetenceområde 1, og vi vil nu gerne vise jer 2 klip fra modul 1, hvor vi lavede 2 videoer med kropsbasis. Vi starter med at vise Josefine og hendes gruppe. Vi vil klippe lidt undervejs. Nu kommer vi til at se den kropsbasis video, som Maja og hendes forhenværende gruppe lavede. Her kommer vi også til at spole. Vi bliver lidt i kompetenceområde 1, men bevæger os over i noget med leg og motorik, hvor vi har lavet en dyreleg den knytter sig til kompetenceområde 3 i forhold til, at det er en indskolingsleg. Det er en leg, der handler om, at der er en, der er en dyremor, og der er en dyreunge. Dyremoren må f.eks. kun bruge lyd, det vil sige, at man må kun sige dyrelyden, og dyreungen må kun bruge bevægelser, det vil sige, at den må lave dyrenes bevægelser. Så bliver de sendt ud på savannen, hvor de så skal finde hinanden ved hjælp af lyden og bevægelserne. Vi bevæger os også ind for kompetenceområde 2, noget med trivsel i forhold til krop, følelser og bevidsthed. Man skaber også en genkendelighed i forhold til, at det her det er en slags opvarmningsleg, man kan lave med sine elever gang efter gang. Vi bevæger os videre i den alsidige idrætsudøvelse og går hen ved noget boldspil. Det her det knytter sig også til kompetenceområde 3, som handler om undervisning i udskoling og mellemtrinnet. Viser en spilsituation, som man også vil kunne arbejde med. Det er basket her. Det vil man også kunne arbejde med i udskolingen, blandt andet med brug af spilhjulet, for at undervisningsdifferentiere og tilgodese alle eleverne. Her ses endnu en spilsituation, hvor Maja får bolden og laver en scoring. Og her arbejdes der med teamsamarbejde og tillid og fællesskaber.
Tak fordi I så med.